Hey YouTube, og hjertelig goddag, velkommen til min kanal. Den er ny, jeg hedder Gamerdance.dk, og lige nu der sidder jeg sammen med en af mine bedste venner. Han har YouTube-kanalen, der hedder The First Game.dk. Det er mig. Og vi kunne godt tænke sådan nice. Ja, og det er ikke den sidste video, vi kommer til at lave. Og jeg skal spille Happy Wheels, og det er første gang, jeg prøver det. Så ja, det er ikke sikkert, jeg er god til det. Men lad os prøve at play. Er det ikke noget med, at det er blevet opdateret her på nylig? Det ved jeg sgu ikke noget. Jeg spiller bare. Jeg spiller bare. Så tror jeg tager ham her. Der kan man nemlig selv vælge sin med. Og jeg ved ikke, om han er god, men jeg tror, vi tager sgu King Google, men ja, det gør vi. Så. Så tager han. Jo, det gør faktisk. Oh! What the... Døde han lige der? What? Det er da godt nok. Hvor er man henne? Er I i huset? Der kommer... Øj! Yes! Fuck! Nej! What? What? Jeg er ikke død! What? Fuck this shit. Det var da godt nok et nederen spil. Hørte dig til mig. Nej. What? Fuck, nu er jeg klar på den der, mand. Okay. Hvordan kan det være, at de alle sammen bare står og camper? Hvordan kører man? What the fuck? Ligesom når du kører på. Wow. Fuck. Det er jo sindssygt det her, mand. Jeg kører med mig, der skal komme for helvede. Det var fast, at jeg spillede her. Hvem fanden har fundet det? Hvad sker der, mand? Nej, mand. Jeg hører det der shit. Nej, mand. Ja, okay. Hvis I kender spiller jeg Tanky Online. Det vil da også komme noget med. Det vil jeg spille sammen med ham der. Sammen med... What? Op for sanden, mand! What was that? Sammen med The First Game. Vi skal spille noget... Tanky Online. Det er det allersygeste tankspil, der er. Jeg mener ikke, der er opfundet tankspil, der er ligesom det. Ja, det er. Seriøst, jeg mener det. Ja. Det er World of Tanks. Hvad? Det er World of Tanks, men det kan min computer desværre ikke trække. Ja. Men jeg skal snart have en ny gamer-computer. Seng. Nej, så dør man! Hvorfor er det, de er så fucking mange camper overalt? Ja, han sidder og spiller Modern Warfare 3 ved siden af mig. Er der nogen, der ved, hvad man skal gøre her? Jeg ved det ikke. Jeg er jo meget så fast med til spil her, så jeg kan ikke komme over. Fuck, man kan jo ikke det der, mand. Nej, det skal se. What? Hvad laver den, mand? The Hot Race. Jeg skal nok love for, jeg skal nok blive bedre til det shit her. Hvornår kører bilen, var? Den har der stille. Wow. Nej, hvordan kunne han det? Wow. Nej, jeg skal gøre dig, mand. What? Det er sådan en mærkelig en, der går begge veje jo. Hvordan kan det?
Jeg klarer den. Jeg klarer den. Jeg tror bare, vi siger, det var alt for den her gang. Ses.